Hvis gerningsmanden er sejlet videre, så gør det nok ikke den store forskel. Du skal bare give op, eller hvad? Vi gjorde, hvad vi kunne. Det er ude af vores hænder, så Interpol og Europol må tage den herfra. Hvorfor fanden ventede du ikke på os? Jeg fik ikke muligheden. Men du gjorde alt, hvad han bad dig om. Du kunne have skudt ham. Du lå hende dø lige for øjnene af hendes far. Ja, okay. Men det, jag vet, så tillträcker åbenbart sådan nogle sindssyge kvinder. Yes. Men det är också så att hon ringer precis när vi satt oss ner och ska äta så att hon vet att han är hemma. Då ringer hon. Ja. Du är en vuxen man. Jamen, det är min mor. Du har alltid varit sån mama's boy. Det är inte du som behöver kvinnorna då. Jeg forstår ikke, hvad du siger med dit syge svenske. Pas på, du ikke ender ligesom min ekskæreste. Herregud. Herregud. Ja, men det var også sindssygt jo. Det var det. Vi kunne sidde ned og være på en super fin restaurant og sådan noget, og fået lækker mad. Og så var der var altid mere mad på duen, end der var på tallerkenen. Altså, der lå bare sådan en kødrand af mad. Så var lige noget hår ind i munden, og det var bare sådan, altså, det var hele tiden. Det är kanske det som sker om man är tillsammans med det ett tag, att man så här långsamt blir mer och mer retarded och bara... Jamen, sådan er det. Hjälp mig! Og hun kunne heller ikke klokken. Just det. Var det inte hon som trodde att man kunde äta skalet på en apelsin Jo. också? Altså, hvor svært kan det være at kunne klokken? Altså, det var, at man aftaler noget, og så dukker man op. Altså. Faktiskt ganska många som har problem med klockan. Der er ikke flere. Altså, det er jo ikke... Jeg er jo bare at kigge på klokken og sige, okay, vi aftaler klokken 2. Nej. Når du kigger på klokken, så giver det ikke mening at der ser hvis den er over. Børn kan ikke klokken. Altså, gamle mennesker kan ikke klokken. Hvis de er blevet senile og er blevet skøre, så kan de ikke klokken. Men ellers så kan man godt klokken. Agent rød. Agent grå. Værsgo. Jeg vil bare godt lige sige, at jeg har virkelig set frem til at skulle møde dig. Det er en meget stor ære for mig at skulle arbejde sammen med dig. Ja. Vil du gøre det? Tag dig dog sammen, mand! Undskyld. Agent Rød. Efterforskningsleder. Skal vi komme derned? Ja, hvis jeg lige må blive færdig. Det er bare, mens der stadig noget sol. Ja, hvis du lige gider vente derude. Vent her. Ja, tak. Hvorfor så hemmelighedsfuld? Det der med hemmelighederne, det er vist din ting. Min ting? Amanda, hun har fortalt mig om dig og Dietmar. Amanda? Er det lille frøken Madsen, der er blevet til Amanda? Det er dig, vi snakker om. Max, jeg har sagt, at hvis Madsen opdager, at du har noget som helst med hans datter at gøre, så ryger du lodret ud. Ved du hvad, jeg er fuldstændig ligeglad. Hvorfor har du aldrig fortalt mig, at du er... At jeg er hvad? Homoseksuel. Det troede jeg godt, du vidste. Hvordan skulle jeg kunne vide det? Vi har da løbet efter piger i al den tid, vi har kendt hinanden. Ja, du har. Det har du sgu da også. Hvad med de 2 svenske piger, vi mødte i Schweiz? Har du glemt dem? De gik der med op på hotellet. Jeg sad hele natten og talte med den ene. Vi skriver stadig sammen. I skriver stadigvæk sammen? Nå, jamen det er da fantastisk. Er det her noget, du har problemer med, Max? Nej, gud, jeg har ikke problemer med det. Det lyder bare sådan. Nå, men det har jeg ikke. Jeg synes bare godt, at min bedste ven kunne have fortalt mig det. Ja. Det har jeg så nu. Skal vi gå ned og bade? Philip. Hvad så med dig og Dietmar? Men altså, han prøver stadig på at bilde sig selv ind, at han ikke er sådan.
Men det handler vist mest om svigerfars penge. Hele familiekurset er bundet op på forlovelsen med frøken Madsen. Men det er du jo ved at spolere.